to clean up, everyone. Let's pick up our things. You see me heavy work. You see me do me dirt. You saw me better work. When you walk a line. Her på Egmont Højskolen, der er vi både elever, der ikke har handicaps, og elever, der har handicaps. Det vil sige, en præmis for, at vores hverdag kan fungere, det er tilgængelighed. Og tilgængelighed, det vil sige, at man som handicappet eller ikke handicappet skal kunne bevæge sig fra A til B uden assistance. Og det betyder altså, at der skal være ryddet op, og på en festival kunne det for eksempel betyde, at der hverken skal ligge dåser eller glasskår, så der er risiko for at punktere. Så her på højskolen går vi meget op i ordentlighed.